Du holder ind. Hvordan har din ark det nu? Jeg vil leve med hvad som helst. Jeg har jo udsat for mange forskellige på sidste. Se, det var service for Rikker, nu jeg var tilbage. Hvor filmer du bedst? Jeg tror, hvis du bare lige går over til væggen, så kommer tættere på. Sådan. Er I klar? Stop lige inden du kører. Ja. Hvad tænker I, hvis kunden gør sådan her? Så er jeg ikke sikker. Så drejer det ud til Så siden. lige lidt tilbage og sige, nu skal du høre på Jensen. Jeg har styr på det. Det ved du godt, at han ikke har, men... Alle? Alle. Skub. Skub. Jeg kan mærke, at du arbejder. Det er i gang. Torben, det står meget skæft. Det er fordi, så kan jeg ikke se julen. Du ved jo ikke, Det ved jeg godt. Bare jeg skal ikke se på julen. For det, du skal ikke kigge på julen. Du skal bare på det. Det burde være noget baller. Men du kan også skubbe lidt med låret også. Ja, det er godt. Kan man... Nå ja, det er godt, det er låret, jeg fik i nakken. Jeg troede, det var noget andet. Så tænk her hen. Nej, så havde det gjort ondt. Øj, hvor du ryster. Jo. Så kan du godt køre op igen. Nej. Det er den nemme at køre op, er det ikke? Nej. Jo. Der er nogen, der synes, og andre synes det ikke. Torben, jeg skal tisse. Ja. Tisse i bukserne. Men det er fuldstændig... Hvad er fuldstændig arbejdsstilling? Sådan det her. Der Så er der lige på kant, det er lidt på forår. det er nok. Så Nej, der bliver arbejdet. Hvad så, hvis man går i stykker lige pludselig under en fart? Ja, det så du på filmen, så kan jeg nødt til at lægge mig ned på trappen og skifte batteriet. Det er jo det, hvor den så låser i hunden, når man lægger noget på langt ned. Ja. Så den kan ikke falde. Godt. Ja. Så bliver den stående. Og det er bedre, end da jeg vældede op. Jeg ved ikke, hvad har dit navn gjort dig? Det er bare det. Lukke Mona Lisa måske. Så på fræk, så rykker det så op i på hovedet.